så? Så siger jeg, at min den er nyere end din modelår. Min den er fra 2017. Min er fra 18. Nej! Ja. Så vender han min bil, ja, så skal han have den sådan der, eller? Ja, så får jeg den over. Hold så har jeg kæft, mand. Okay. Volvo X C90 vender, det er også en lækker bil. Ja, det er det bare. Min har kørt længere end din. Min har kørt 122.000. Den har kørt 165.000. Hold kæft, mand. Så tager samler den biler herovre. Hvad sker der? Så siger jeg, at min den er dyrere i grøn afgift halvårligt end din er. Ja, det skal nok passe. 2.790. Nej, det er min dyr. Hva? 3.190. Hvad for en bil har du lige? Audi Q5. Så skulle jeg tage lige sin lille. Min kører længere på literen end din. Altså den her, den kører så 1,5, den er en Skoda. Ja, okay. Den, ja, den gad jeg ikke engang vinde, den får du lov at beholde. Jeg vinder Skoda. Jamen jeg vidste, det var den, jeg gad ikke vinde den. Ved du, så ser jeg hestekræfter igen. Min er højst. Ja, den er 575. Får du den? Ja. Lækker bil, billig bil, jeg ser. Ja, ja, den næste her, min den har kørt 40 km end din. Min har kørt 55. Ja, min har kørt 40.000. Ja, så tager din Range Rover tilbage. Det er min bil, der kommer til, ikke? Jeg siger, min bil den er ældre end din. Den her er for 16. Den her er for 15. Lækker. Min grønne ejerafgift er billigere end min. Min den er 2.340. Hvad er din? 3.150. Hvad sagde det der også? Hold kæft, men jeg kan slet ikke håndtere alle de kort, jeg har nu jo. Den her grønne afgift, den er billigere end din. 1.570. 4.050. 4.050. Skal vi jo køre nu, eller? Jamen, du må køre sådan en der. Den har jeg jo kørt i flere år. Vil du køre den der så? Ja. Så kører jeg den der. Ja. Fint. Jeg kører Audi'en. Fedt, mand.